10-årige Nora kan lide tre ting. Svømme, karate og bøger. Men det er nok særligt den sidste ting, der adskiller ham fra de jævnaldrende. Og så har jeg bøger. Bøger, bøger og bøger. Jeg kan godt mærke, at når der bliver sagt, okay, nu skal I læse i 20 minutter. Så er der nogle gange nogen, der sådan, jo. Siden Nora var helt lille, der har han først fået læst bøger højt af sin far. Selv da jeg ikke vidste, hvad det betød, så har han læst for mig. Og siden han selv begyndt at dykke ned i romanerne. Og Nora synes, at det er lidt ærgerligt, at klassekammeraterne ikke har samme kærlighed til bøgerne. Selvfølgelig skal de selv bestemme, hvad de vil, men jeg synes lidt, de går glip af noget. Og det er derfor, jeg har sagt ja til min far til at lave en bogprofil, fordi jeg synes, at folk de skal vide, at det er fantastisk at læse. Og sådan blev Nora altså Danmarks yngste bogblogger i en alder af 3 år. Vi har jo vores profil, hvor vi blogger om bøger. Altså, hvor vi prøver at inspirere folk til at læse lidt mere. Ja, det er jo lidt besynderligt. Men det er jo også på samme måde fedt, at jeg kan vise ud til folk, at det ikke er kun ældre, altså folk på teenagealderen og højere, der kan læse bøger. Nu er den der. Og så har bogbloggen skabt et ganske særligt forhold mellem far og søn. Det er fedt. Altså, det er jo en sjov hobby, og det er sjovt at have det sammen med andre. Så har det også bare været masser af kvalitetstid. Altså, vi bruger mange, mange timer sammen, og det taler vi også nogle gange om, at det er jo tid, der, som vi kan glæde os over resten af livet. I denne uge har de fejret deres læseglæde lidt ekstra til Verdensbogen ugen, hvor der altså sættes ekstra fokus på børns lyst til at læse. Hvad er for en bog, du sidder med? Jeg sidder med Gemini. Eller Geminis forbandelse. Men vi har ikke betalt for den? Nej, fordi den fik vi gratis. Fordi det er Verdensbog uge. Så kan man finde dem her gratis på i boghandlerne. Læsning kan være mange ting. Så det, at du læser et Anders Andblad, for eksempel, det er også læsning. Altså, det er vigtigt som forældre, synes jeg, ikke at være forudindtaget med, hvad de læser. Det kan også være, at de læser et fodboldblad, eller Guinness rekordbog, eller noget helt tredje. Og det går altså godt for det læseglade makkerpar. Så godt, at de i år er nomineret til Danish Bookblog Award, som er den største pris for danske bogbloggere. Min far kommer og siger, vi er en af de 16 bedste bogbloggere på Instagram. Okay. Det føles vildt. Det er en kæmpe rygklap at få. En kæmpe anerkendelse, at andre synes, vi er så gode, at vi kan være blandt de bedste. Mm. Så altså, det synes jeg er super fedt. Og det gør måske også, det giver os lidt mere opmærksomhed omkring det, vi gerne vil sprede med min budskab. Altså, for os er der altid budskabet, der er vigtigst. Og det er at enten læse højt for børn, eller lade dem læse. Men læsningen, den er vigtig. De mange timers læsning. Altså, jeg tror, det er 3 kvarter til en time om dagen. De har stor effekt på Nord. Det er rigtig god træning af hjernen, også for børn. Ja. Altså, den der evne til at fokusere. Altså, der er mange ord, som mange specielle ord, som jeg kan, og som der måske ikke er så mange andre i min klasse, der kan. Altså, mit ordforråd bliver større for hver bog eller sådan noget. Verdensbogen slutter på lørdag, men Nora og far, de holder ikke op med at læse og blogge om litteraturen. Nej. Altså, Nora bliver jo også ældre, så på et tidspunkt kan det være, at tiden den bliver knap. Det må vi se på. Så den har jo ændret sig. Den har ændret sig før. Så kan den verden ændre sig igen. Så umiddelbart har vi ingen planer om at stoppe. Nu skal vi se, om vi kan komme videre i konkurrencen om at blive den bedste bogblogger. Bare i finalen, så er det fedt. Finalen, det kunne være fedt. Blandt de bedste 5.